Velkommen til vores lille film her, hvor vi gerne vil fortælle noget om unges forhold til mad, og i den forbindelse også til klima, til fællesskab, til sundhed og til krop. Jeg hedder Maria Bruselius Jensen, og er fra Center for Ungdomsforskning. Og jeg hedder Nomika Nielsen og er leder af Center for Ungdomsforskning. Og det vi vil fortælle om her, det er en undersøgelse, som vi har lavet for det, der hedder Madkultur, som er en selvejende organisation under Ministeriet for Fødevarer, Landbrug og Fiskeri. Og det er en undersøgelse blandt unge på efterskolerne, og det er den, vi vil bruge til at fortælle noget mere om unges forhold til mad. Og hvad er egentlig, Maria, den overordnede pointe i undersøgelsen? Ja, helt overordnet først og fremmest er det, vi lagde mærke til i vores studie, at unge faktisk ikke interesserer sig specielt meget for mad. Altså for dem, der har mad i høj grad været noget, som kom, det blev serveret, og de spiste og var mætte og glade. Så det er ikke det, der ligger forrest, når de skal fortælle om, hvad der interesserer dem i hverdagen på efterskolen. Altså jeg tror faktisk aldrig, at jeg i de 20 år som forsker har lavet en undersøgelse, hvor de unge var så uinteresserede i at snakke om det, vi skulle undersøge. Men det, de til gengæld går op i, som relaterer sig til mad, det er, at de netop går op i klima, rigtig mange af dem, og i deres sundhed og i krop, og de går op i fællesskaber. Så rigtig meget af det, vi kommer til at tale om her, det kobler sig faktisk meget til det. Og det kan vi også se på, at hvis vi dykker ned i det statistiske, så er der 91% af de unge, der går op i klima. 89% angiver, at de giver op, eller går op i sundhed og krop. Og så går det også på tværs af hele undersøgelsen, og hele den måde, de unge taler med og måltider på, at det er noget, de forbinder med fællesskaber, med at være sammen med andre, lave mad sammen med andre, spise sammen med andre, grine pjatte sammen med andre. Altså mad bliver forbundet med fællesskab. Altså noget af det her, det er jo sådan det generelle billede. Men faktisk så en af de store pointer i undersøgelsen, det er, at det er super svært at sige noget helt generelt om unges forhold til mad. Fordi det er enormt divers, de er virkelig forskellige. Så det vi har gjort, det er, at vi har brugt vores datamateriale, som både er kvantitativt og kvalitativt, og så har vi på baggrund af det udviklet 4 forskellige klynger, eller grupper af unge, kunne man sige, som har hver deres karakteristika i forhold til, hvordan de har det med mad og med madlavning. Og de 4 grupper, som vi vil fortælle mere om, det er først det, der hedder, eller vi har kaldt de kropsbevidste fællesskabssøgere, så er der de komfortable kødelskere, så er der de ambivalente entusiaster, og klima og kostkonsekvente. Så dem kan I lige sidde og øve jer lidt på undervejs. Men Maria, vil du ikke starte lige med at fortælle noget om den første gruppe? De kropsbevidste fællesskabssøgere har vi kaldt den her gruppe, og de udgør 39% af vores datamateriale. De her unge, de går op i mad, når det er forbundet til fællesskab, med at være sammen med familien, men også når det handler om sundhed og krop. Denne gruppe er undersøgelsens største gruppe, og den har en klar overrepræsentation af piger. En af de unge i undersøgelsen siger sådan her. Jeg kan godt lide, at det ikke bare er usundt hele tiden, for det kan også blive for meget. Det kan godt blive klamt til sidst, at man spiser 5 plader chokolade på en dag, og et eller andet, det bliver hurtigt klamt. Hvad er det klamme? Det er bare, at man føler sig fed eller for stor. Det er sådan helt, ej. Vores spørgeskemaundersøgelse viser, at 49% af de unge i denne her gruppe har prøvet at tabe sig. Det er klart den største andel af unge i vores undersøgelse. Og det fortæller også om denne her gruppe, at de går op i sundhed på en måde, som handler om, hvordan deres krop ser ud. Og ikke så meget, hvordan de har det fysisk og hvordan de trives. Men samtidig så er det heller ikke sådan, at det kun handler om, at mad kun handler om sundhed for dem. Det mad er stadig forbundet med lyst og smag og nydelse. Samtidig så er det også karakteriserende for denne her gruppe, at fællesskab betyder rigtig meget for dem. Så når de taler om mad og madlavning, så handler det om at være sammen med venner, være sammen med familie, om at lave mad sammen ude i køkkenet. Mad og fællesskab hænger sammen for dem. Denne her gruppe er altså meget optaget af deres kropslige perfekthed og hvordan de fremstår. Og derfor kan det være vigtigt, når man arbejder med dem, at gribe fat i det, at de interesserer sig så meget for fællesskaber og forsøger at vende deres orientering lidt væk fra kropslig perfekthed over imod fællesskaber og måske også fysisk velvære og mental trivsel. Og Nomi, så vil du måske fortælle lidt om vores næststørste gruppe, de komfortable kødelskere? Altså de komfortable kødelskere, de udgør 36% af de unge i undersøgelsen.
Og hvis man skal hæfte to ord på den gruppe, så er det magelighed og det er mæthed. Og magelighed, fordi at de unge går op i, at det med mad, det skal bare egentlig være nemt. Det skal bare være noget, der kommer. Og mæthed, fordi de er optaget af, om der er nok, om der er rigeligt, og om de bliver mætte. Og det, der er særligt ved den her gruppe, det er, at det er den eneste af de fire grupper, der er, som har en overvægt af drenge. Det er faktisk 36% af de unge i den gruppe, der er drenge, og 33%, der er piger. Og med lidt decimaler, så giver det 100. Og når vi så ser på den her gruppe og kigger på, hvad nogle af de unge fortæller om det med mad, så er der en af de unge, der siger sådan her. Du er så ikke så penippen med, hvad det er, du lige spiser. Jo, salat. Altså, salat gider du ikke, eller hvad? Ej, jeg rører ikke kaninernes mad, de rører ikke min mad. Okay, så du vil gerne have en masse kød? Ja, det vil jeg. Men det er ikke sådan, at de unge i denne her gruppe er komfortable kødelskere, at de slet ikke har noget med grøntsager at gøre. Der er faktisk 58% af dem, som er enige i, at der gerne må være grøntsager. Men så er det sådan flåede tomater, en agurkestang. Altså, vi er ikke over i artiskokker eller selleri. Så det er de nemme grøntsager, de har gang i. Og det, der også karakteriserer dem, det er, at når de er involveret i noget med madlavning, så er det som regel dem, der dækker bord. Og det, der også karakteriserer den her gruppes forhold til mad, det er, at de er lidt mere interesseret i sådan traditionel, det traditionelle køkken og klassisk mad, men ikke alene, fordi de er helt klart også tiltrukket af sådan mere fastfoodindustri, fordi det taler til, at maden er nem og nemt tilgængelig. Og så er det også de unge, som er mindst familiære med det at være i køkken. Køkkenet er ikke lige deres hjemmebane, så de er tit fremmede over for, hvad man skal i køkkenet. Og nogle af dem har faktisk slet ikke nogen erfaringer, og det der med, hvordan vrider man lige en karklud, og hvordan tilretter man lige nogle grøntsager. Mange af dem føler sig simpelthen fremmede over for det. Og det vil sige, hvis man skal have fat på den her gruppe af unge, så skal man ind og se på, at det er nogle unge, der er i risiko for at blive store brugere af fastfoodindustrien og at det at få noget nemt tilgængeligt mad. Så det er overhovedet at give dem et forhold til mad, som noget, man selv kan tilberede. Der er en længere rejse der end for mange af de andre grupper, men det er omvendt en gruppe, som der kan være store sundhedsperspektiver i at prøve på at få arbejdet med. Men det var om de komfortable kødelskere, Maria. Vil du ikke fortælle lidt mere om de næste, som er de ambivalente entusiaster? Jo, det vil jeg gerne. De ambivalente entusiaster er en langt mindre gruppe end de to første grupper. Det er nemlig kun 17% af de unge i vores materiale. En af de unge i denne her gruppe fortæller. Nogle gange er jeg med i køkkenet. Det er ikke specielt tit. Nogle gange så er det bare mega hyggeligt. Når jeg måske er alene hjemme med min søster, så hjælper jeg med at lave mad. Og så kan vi lige finde på at lave en dessert eller et eller andet. Og så er det mega hyggeligt. Men nogle gange er det også lidt træls. Når vi zoomer ind på denne her gruppe, så fremstår det tydeligt, at de i hvert fald gerne vil gå op i sundhed og klima. 77% af dem siger, at sundhed er rigtig vigtigt, og 74% af dem siger, at klima er rigtig vigtigt. Men på den anden side, når vi så spørger dem, om de går op i at lave mad, så er det kun 55% af dem, som faktisk kan lide at lave mad. Så på den måde fremstår de jo som om, at de egentlig gerne vil gøre noget, men det lykkes ikke rigtigt for dem at få forløst det her, i hvert fald ikke gennem at lave mad. Så det, der er vigtigt at holde fast i og være opmærksom på ved denne her gruppe, det er jo deres ambivalens. For på den ene side, så ligner de jo de komfortable kødelskere i det, at de søger det bekvemme og det nemme. De gider ikke rigtig lave mad. De vil bare gerne spise det, hvis der er nogen, der serverer det for dem. Og modsat de komfortable kødelskere, så vil de også rigtig gerne spise grøntsager. Men netop i ambivalensen, der ligger der noget spændende at arbejde med, når vi gerne vil fremme de unges maddannelse. Fordi de her unge, de vil gerne. De finder bare ikke rigtig en måde at gøre deres holdninger i forhold til sundhed og klima gældende i deres madlavning. Så hvis man skal gøre noget for at fremme unges maddannelse, så er det rigtig vigtigt at prøve at hjælpe de her unge med at vise dem, hvordan kan man faktisk handle på klima og sundhed i køkkenet. Og Nomi, vil du så sige lidt om undersøgelsens sidste gruppe, de kost- og klimakonsekvente? Det vil jeg rigtig gerne. De kost- og klimakonsekvente unge, det er den absolut mindste gruppe i undersøgelsen, og de udgør 8% af de unge. Det, der karakteriserer de kost- og klimakonsekvente unge, det er to ting. Og det er på den ene side, at de har mange værdier og holdninger til både sundhed og til klima,
Og så er de også enormt interesserede i at lave mad. Og det, der er ved den her gruppe, det er, at det faktisk er helt 87% af de unge i den gruppe, det er piger. Og hvis vi skal besøge en af de her piger og have dem til at fortælle om, hvad deres forhold til mad er, så er der en pige, der siger sådan her: når jeg laver mad, så tror jeg, jeg eksperimenterer meget med krydderier. Altså, det er faktisk meget forskelligt, hvad jeg laver. Men kan du lide det? Altså, at lave mad? Ja. Ja, altså, hvis det ikke er en opgave, men det er mig selv, der har besluttet mig for, at nu vil jeg gerne lave mad. Det, der er kendetegnet for dem, det er faktisk, at 100% af dem svarer ja til, at de interesserer sig for mad og madlavning. Og mad er på den måde for mange af dem sådan en slags identitetsmarkør. Det er noget, der er en stærk fortælling, som de binder an til, som noget, der fortæller noget om dem selv, og som de også gerne vil have, at andre identificerer dem med. Det, der er ved den her gruppe, det er, at på den ene side, så har de nogle holdninger og værdier i forhold til sundhed og klima, som de går rigtig meget op i, og de stemmer rigtig fint overens med deres forhold til det at lave mad. De kan nemlig rigtig godt lide at lave mad, så de to ting er i balance, og på den måde er det en gruppe, som er præget af harmoni mellem deres holdninger og værdier, og på den anden side deres handlinger. Og netop den harmoni, det er også den, vi finder hos de komfortable kødelskere. De er egentlig også i harmoni med, at de er super uinteresserede i at lave mad, og det skal være nemt. Og de har også en harmoni i sig, som vi til gengæld ikke ser hos dem, der er de ambivalente entusiaster, som på den ene side egentlig går op i klima og sundhed, men de gider ikke rigtig lave mad. Så der er sådan en disharmoni i deres forhold til det at lave mad, og til mad i det hele taget. Så de kost- og klimakonsekvente unge, det er faktisk nogen, der hviler godt i deres forhold til mad. Og det, der, hvis man også skal arbejde med den her gruppe, præger dem, det er, at så kan man være opmærksom på, at det er nogle unge, som i virkeligheden har en enorm stor selvstændighed omkring det at lave mad. De vil gerne selv tage ejerskab over det, og tager meget ejerskab over det, men de gør det meget på deres egne vegne. Så der, hvor man kunne arbejde med denne her gruppe, det var i virkeligheden at bruge dem måske som en slags ambassadør, at bruge det, at de går op i det, til også at måske smitte og invitere andre ind i det, så de blev lidt mere kollektiv og fællesskabsorienteret, frem for alene at være optaget af, at det handler om dem selv. Nu har du mødt fire forskellige unge grupper, som faktisk på mange måder er meget forskellige i deres forhold til mad og måltider. Men på tværs af de fire grupper er der tre forhold, som vi gerne vil fremhæve. For det første så viser det sig, at alle de unge faktisk angiver og interesserer sig for klima. Men på trods af den interesse, så er det 92% af de unge i undersøgelsen, som ikke får forløst det, deres klimainteresse i mad og måltider. Selvom klima jo hænger sammen med kost på mange måder, så er det altså ikke noget, de unge praktiserer. Det viser, at der er et stort potentiale for, at hvis man vil have de unge trukket ind i køkkenet og få dem til at interessere sig for mad og madlavning, så kan det være ganske vigtigt at tale det frem som noget, man gør for klimaet. Så er der en anden ting, der går igen i undersøgelsen. Det er, at de unge gennemgående er optaget af sundhed. Men de er optaget af sundhed på den måde, at det meget handler om, hvor meget de vejer, hvordan deres krop ser ud. Og der er et potentiale i at hjælpe de unge til at få et lidt bredere sundhedsbegreb, som ikke kun handler om slankekurer og hvordan kroppen ser ud, men som også handler om mere generel fysisk og mental sundhed. Det sidste forhold, vi vil fremhæve, er den kønnede skævvridning i undersøgelsen. Den viser, at det klart er flest piger, unge piger, som interesserer sig for mad og madlavning og engagerer sig i køkkenet. Langt de færreste drenge faktisk, som angiver at være interesseret. Og det antyder, at det stadig er sådan, at mad og madlavning bliver set som noget, de unge kvinder har ansvar for. Det er deres ansvar at sørge for maden, det er dem, der går op i kost osv. På den ene side så fastholder det jo de unge kvinder i rollen som dem, der står i køkkenet. Og på den anden side så kan man jo også risikere på den måde faktisk at gøre det meget svært for de unge mænd at forløse den eventuelle interesse, de måtte have i mad og madlavning. Derfor er der også et stærkt potentiale i at pege på eller fremhæve de maskuline konnotationer, som sådan en måltidsfrembringelse faktisk kan have. Fordi måltider handler jo også om mæthed. Det handler også om nemhed. Det kan også handle om nærhed. Og faktisk kan vi jo også koble det der til klima,
sådan så det at lave mad faktisk også er at handle på klima. Og vi er nu ved at nå afslutningen af den her lille film, og det vi gør her til allersidst, det er at give jer to hurtige til at tage med. Den ene er, der er kæmpe potentialer i at hjælpe de unge med at forløse deres interesse for klima. Vi taler i den her tid om de unge som en stor klimageneration, og det er sådan set også rigtigt, men undersøgelsen her peger på, at de unge er det mere af holdning end af handling, og de unge har brug for hjælp til at understøtte handlingen i retning af at være mere klimavenlig. Det er den ene ting. Den anden ting er, at man kan øge de unges interesse for mad og madlavning ved at tale både til netop klima, som interesserer dem, og ved at tale ind til sundhed. Vi håber, I har kunne bruge det her til noget, og ellers ønsker vi jer held og lykke med arbejdet med unge og madlavning, hvordan I nu ellers gør det, og hvor I nu ellers gør det, og så kan vi anbefale jer at læse videre i vores rapport.